Hej folkens, og velkommen til den her video. Det her bliver en meget kort video, fordi at jeg lægger jo ikke så mange videoer op, så derfor så er der mange af mine videoer, de bliver rigtig korte. For eksempel den her. Den er rigtig kort, eller det ved jeg ikke endnu, men i dag, der skal jeg til fodbold. Og som jeg har sagt i en video, jeg lagde ud i går, som jeg lavede sammen med Mikkel A, så er jeg rykket op på B-holdet. Og i dag, der skal vi ud og spille en træningskamp, hvor vi skal se, om vi er værdige til at spille på B-holdet. Så det skal jo nok blive spændende. Jeg hiver jer frem, og jeg står ved vores mødested. Hej. Forresten, folkens, så er der 2 personer, som jeg gerne vil have, at I skal gå ind og sub til. Den første, det er Kaninen.dk. I kender ham nok godt. Laver mange livestreams og sådan noget. Eller, han laver bare mange livestreams. Og på de lives, der må I gerne gå ind og sub ham. Lige nu, der har han vist 74 subs, og han bliver rigtig glad, hvis han får 75. Så det vil være fedt, hvis I gad at gå ind og subscribe til ham. Den næste, jeg gerne vil have, I skal gå ind og subscribe til, det er personen Ramsegeis. En, som også går i min klasse. Det gør Kaninen.dk også. De 2 personer vil jeg gerne have, at I går ind og subscriber til, og så vil jeg selvfølgelig da også gerne have, at I giver subscribe til mig og sådan. Så ja, det var lige den eneste grund til, at jeg hæver jer frem. Ses! Så folkens, så er jeg ved mødestedet lige nu. Det er Brugsen Tistrup. Klokken er 16:38. Og jeg skal afsted 10 minutter i 5. Så jeg er kommet i god tid. Så nu er det lige ved at være, at vi skal afsted. Så jeg har fået et lift for at komme herop faktisk. Min træner. Ja. Der er ikke så meget at fortælle lige nu. Men jeg hiver jer tilbage, når vi begynder at køre. Så er Marki her, en af dem, som jeg skal spille fodbold med. Og vi... Hvad gør du lige nu, når det er i gang? Ja, og vi sidder bare og venter. Ja, og han er også på B-hold, ligesom mig. Det er jo klart. Selv du har lavet kørende, ikke? Og nej, Marco har ikke en kæreste. Nej, det klipper du bare ting ud. Har ikke. Og mig og Marco, vi er jo bedste venner, så nu vil jeg lige stille Marco nogle spørgsmål om mig. Første spørgsmål er, hvornår har jeg fødselsdag? 15. december. Det er korrekt. Næste spørgsmål er, hvad er min yndling? Det skal jeg lige. Pink. Det er korrekt igen. Og venner. Nå, hvilket slags fjernsyn har jeg derhjemme? Samsung. What the fuck, hvordan vidste du det? Hvilken slags kamera optager jeg på lige nu? Vivo. Men prøv lige vent. Jeg har været hjemme hos dig. Det var så de spørgsmål. Jeg hører jer tilbage, når vi er der. Okay folkens, så er vi her, og derfor stopper jeg videoen nu. Jeg håber, I nød den, så husk at like og